efter næsen med varme huer på. Ja, så er det. Så er det. Skal du med op og hente gun? Altså, der er nogle pistoler, der er rimelig billige. Ja, de er så billige som muligt. Ja, jeg tror altså også bare, at jeg tager en billig en den her gang. Det er spild at bruge 50.000 på sådan noget. Jamen, jeg er lidt næsten. Jeg tror, hæv 18.000 eller sådan. User joined your channel. Sådan da. Er du klar? Skal vi ud og lave fisk eller sådan noget sådan? Ja, måske senere, for det giver vi. User left your channel. Når Satan han skriver lige, vi skal køre hen og hente ham. Så venter vi lige. Hvor er han henne? Garage. Han blev skudt. Det var ham der. Hold. Han var med i det der massemord der. User joined your channel. Oh, jamen hvor er han henne nu, mener jeg? Hallo? Han løber det, han. Hallo, man! Fuck! Vi ses den. Taber, man. Styr lidt dit cancer, man. Waller. Jakob, har du et toolkit? Det ved jeg ikke. Du har låst bilen. Hvad lige? Hvad fuck, man? Du har stadig låst bilen. Satan, vi står bag dig. Ja, jeg har toolkit. Så hopper vi ud af bilen. Så hvis jeg bliver skudt, ikke, så bliver jeg sur. Jamen, det gør jeg altså også. What? Jeg blev skudt!